Ja, goddag og velkommen til. I dag der skal vi snakke om et nyt initiativ, vi har taget på Klub Norden, der hedder Digital Kørekort. Det er et lille projekt, vi har gang i, og fordi vi ikke tror på, at forbud nødvendigvis er den eneste vej frem. Når statsministeren snakker om, at mobiltelefoner er farligere end trafik, så bruger vi egentlig den omvendte logik til at forstå sagen. Forstået på den måde, at trafik er rigtig farlig. Det kan mobiltelefoner så sandelig også være, men vi har da ikke forbudt trafik. Derimod så har vi lavet trafikskoler, vi har lavet kørekort, og for at bruge samme logik, så prøver vi at omsætte den til den digitale verden. Vi mener, det er en præmis for de unge, at de skal lære at leve med de her mobiler og al den her teknologi, og at forbud ikke nødvendigvis er den eneste vej frem. Jeg hedder Cornelius Nielsen, og jeg leder til daglig IT- og teknologiværkstedet på Klub Norden, og underviser også på Søndermarkskolen i teknologiforståelse. Jeg synes, det er en spændende udfordring at prøve at lave det her initiativ, der hedder Digital Kørekort. I første omgang så er det noget, som vi har prøvet af på vores 4. klasser, som er startet i klubben. Før de kan få deres mobiler i klubtiden, jamen så skal de have været det her forløb igennem. Slidesene, som I ser her i baggrunden, det er dem, som jeg også bruger i undervisningen af de unge. Og det er jo egentlig bare for lige der har været en masse spørgsmål omkring, hvad det her det går ud på, og nu prøver jeg bare lige at vise meget hurtigt bag i maskinrummet, hvad det er, hvad for nogle overvejelser vi har haft og gjort os i forhold til det her digitale kørekort. De didaktiske overvejelser bag ved kørekortet er, at det skal være aktiv læring. Det skal ikke nødvendigvis bare være mig, som sidder og siger en masse ting, fordi det lærer de som regel ikke rigtig det store af. Så det er mere et guidet forløb, hvor de små grupper kommer ind på værkstedet, og så gennemgår vi materialet sammen. Og jeg lægger stor vægt på, at det er dem, der er aktive, dem, der snakker, og jeg egentlig bare guider dem, fordi de lærer rigtig meget af hinandens erfaringer. Og en løs samtale omkring det her, hvor jeg hjælper dem med at opsummere og kommer i mål med de her ting. Det første, vi snakker om, det er, hvornår man er stor nok til at være på internettet i Danmark. Fordi det viser jo så faktisk, at mange børn allerede for 2-3 års alderen får en iPad eller noget tilsvarende, og dermed er på nettet. Vi får defineret lidt om, hvad det vil sige at være på nettet. Vi starter med en begrebsforståelse af, hvad er internettet, og hvornår bruger man det. Der er faktisk rigtig mange børn, der ikke er klar over, hvornår de er på internettet, og derfor er det et rigtig godt sted at starte. Vi har en diskussion om de forskellige aldersgrænser på de forskellige online platforme, og det hele det starter med en lille diskussion om, hvor gammel børnene egentlig mener, man skal være for at være på nettet i Danmark. Så gennemgår jeg dagsordenen, strukturen, dels så de er forberedt, dels for at repetere, men også så sandelig, at de har en idé om, hvor længe det her det vil vare. Jeg plejer at sige, at jeg bruger et kvarter på det, og det er jo også rigtigt. Jeg snakker cirka et kvarter, men hvis man lægger al den debat oveni, så er vi i hvert fald på en halv time, hvis ikke 45 minutter med det her indtil videre. Nu skal det lige siges, at indtil videre har vi gjort det til 4. klasser, og det er klart, det skal så ændres i forhold til den målgruppe, som man gerne vil uddanne. En vigtig ting i det her digitale kørekort, det er en lille snak om, hvordan man opfører sig ordentligt eller pænt på nettet. Og det jeg gør her, det er egentlig, at jeg starter med at fortælle om den analoge verden, altså den verden, hvor vi mennesker, vi ser hinanden og står over for hinanden, og så denne her menneskeskabte digitale verden, som de her skærme jo er en stor del af. Jeg prøver faktisk at bryde det ned og gøre det super simpelt og sige til børnene, at hvis du ikke vil sige noget face to face i den analoge verden til en, så bør du nok heller ikke skrive det i den digitale verden. Det er ikke en endegyldig regel, men en tommelfingerregel, som hjælper dem til at forstå, at den digitale verden er en menneskeskabt verden, som egentlig er en udvidelse af den analoge verden. Så taler vi også om det her med, at man kan være anonym på internettet, og hvad for et ansvar, der følger med den anonymitet. Og så sandelig også, at man skal være kritisk over for, at folk kan udgive sig for noget, som de i virkeligheden ikke er på internettet. Og det kommer der som regel en rigtig god debat ud af.
Så taler vi om det her med hemmeligheder. Og med hemmeligheder mener jeg jo så sandelig ikke, hvad de går og har fra deres forældre og de voksne i skjul, men mere det her med beskyttelse af personlige oplysninger online. Hvad er det, vi absolut under ingen omstændigheder videregiver på internettet som passwords, adresser, alder osv. osv. Men også en forståelse af, hvordan data kan bruges og misbruges, og hvordan indsamlet data nogle gange er prisen for at benytte en app eller et spil. Så taler vi selvfølgelig også om sociale medier. Specielt det her med en begrebsafklaring. Hvad er sociale medier? Der er rigtig mange børn, der ikke er helt klar over, hvad det her med sociale medier det indbefatter. For eksempel hvis de er på YouTube, så tror de ikke, de er på et socialt medie. Så det får vi en god snak om, og de rammer sig selv op, de sociale medier, de kender. Så går vi lidt tilbage til andet slide med netikette, altså hvordan vi opfører os pænt på nettet, og snakker om de samme strategier, de egentlig passer godt til sociale medier. Og så sandelig genbesøger vi også det her med passwords og hemmeligheder, hvad det er for nogle informationer, vi ikke videregiver på sociale medier. Så snakker vi selvfølgelig også om at være kritisk, og være kildekritisk, og om fake news. Et rigtig godt eksempel, som jeg bruger for tiden med børnene, det er det her med Mr. Beast, verdens største YouTuber, som lige nu er i en værre storm, fordi at man har fundet ud af, at han har et image, som slet ikke lever op til virkeligheden. Forstået på den måde, at han påstår, at han aldrig har faket en video, og han laver stort set ikke andet end at fake videoer. Det bliver som regel til en rigtig god debat, fordi at de elsker Mr. Beast og ser Mr. Beast, og det er et rigtig godt udgangspunkt i at sige, hvordan man på nettet kan opleve ting, som virker så sande, og så i virkeligheden, så er det ikke nødvendigvis det, der er sandheden. Vi taler selvfølgelig også om AI-genereret indhold, og de kommer selv med eksempler på, hvor de har set AI-genereret indhold på internettet, og vi snakker om, hvordan man identificerer det, og hvad fremtiden for det her AI-indhold er. Så italesætter vi og har en lille diskussion om skærmafhængighed, og det er noget, som de fleste børn faktisk kender til, og åbenheden omkring, at det er okay og det er naturligt at kunne have problemer med at være afhængig af skærm, giver nogle rigtig gode debatter, og de kan ligesom spejle sig i hinandens erfaringer og forbrugsvaner. Så taler vi om nogle strategier for sund brug af teknologi. Her tager jeg typisk udgangspunkt i klubtiden, fordi det er jo det, der er vores domæne. Og der taler jeg tit om, at klubtiden jo selvfølgelig ikke er beregnet til, at man sidder alene med en mobil eller en iPad, men i stedet for, at man er aktiv. Men at denne her form for aktivitet også sagtens kan være digitale fællesskaber. Fordi børn i dag er rigtig meget sammen på nettet, og kan have rigtig meget socialt samvær på nettet. Vi taler om kedsomhedsbrug af mobiler, og hvordan at det ikke er hensigtsmæssigt, og hvordan man kan hjælpe sig selv til at få sundere vaner, hvis man har den der dårlige vane med at tage mobilen frem, lige så snart man tænker, man keder sig. Så taler vi lidt om rettigheder og pligter online. Og groft sagt, så kan man sige, at de rettigheder, som de unge har, og prøver jeg at forklare dem, at de kan vende det om med modsat fortegn, og så er det faktisk også de forpligtelser, de har over for andre. Altså, man har ret til at blive respekteret, man har ret til at være i fred, og ikke blive drillet, og på samme måde, hvis man vender det om, så har man også pligt til ikke at drille andre, og lade andre være i fred, hvis de ønsker det på internettet. Igen er der ikke tale om en endegyldig regel, men en tommelfingerregel, som kan være nem at have med i baglommen i hverdagen, når man skal agere på det her internet. Det sidste slide går egentlig ud på, at de unge finder ud af, at det ikke nødvendigvis er dem, der gør noget galt, hvis de ser upassende indhold på internettet. Internettet kan være et meget specielt sted, og man kan meget nemt, uden man ved det, komme i en fælde, hvor man ser et eller andet upassende indhold på internettet, fordi der er rigtig meget af det. Så en super vigtig del af det her kursus, det er så sandelig også at fortælle dem, at det ikke nødvendigvis er deres skyld, hvis de oplever noget, men også hvordan og hvor de kan få hjælp, hvis de oplever noget, som ikke er godt på internettet. Vi taler om at flagge ting, altså rapportere på sociale medier,
Men så sandelig også, hvor vigtigt det er, at man, hvis man oplever noget på internettet, som virker stødende, at man lige får snakket med nogen om det, og helst nogle voksne. Det kan være forældre, det kan være pædagoger, det kan være lærere, hvem man egentlig er tryg med at dele, og at alle voksne jo selvfølgelig gerne vil lytte og dissektere denne her oplevelse sammen med dem. Sidst men ikke mindst, så opsummerer vi, og det gør eleverne faktisk rigtig meget selv, at jeg spørger dem, hvad har I fået ud af det? Og typisk så er det nu, at snakketøjet rigtig kommer i gang. Og hvis der er nogen, som ikke har været så aktive omkring, så spørger jeg dem direkte for at sikre, at nogle vigtige pointer, selvfølgelig ikke alle sammen, men at de tager nogle vigtige pointer med fra de her forløb med sig videre. Og sådan så de i fremtiden i gruppen kan hive fat i nogle af de her ting og komme og spørge, hvis de har oplevelser eller tanker, som de har gjort sig omkring den her digitale færden. Så uddeler jeg et certifikat på, at de har modtaget den her undervisning og deltaget. Og der skriver de selv deres navn og klasse, og så skriver jeg under som underviser, og så skriver vores leder, Frank Lødt, under. Og som regel så er de meget stolte af det her, som de har været igennem, og jeg fortæller dem, at de skal tage det hjem til deres forældre, som kan læse den lille besked om, at vi anbefaler, at de hjælper til med at sætte skærmtid på deres enheder, sådan så de maks har 1 time i klubtid. Når jeg siger 1 time i klubtid, så er det så sandelig også 1 time, maks 2 hele eftermiddagen, når de kommer hjem. Sådan så de selv kan administrere den der skærmtid. Det giver rigtig godt ansvar. Det her er kun startskuddet. Meningen er jo selvfølgelig, at vi kommer med flere niveauer, udvikler flere niveauer af det her digitale kørekort. Det her, det er bare starten, og var egentlig var tænkt som en prøveballon. Og indtil videre, så må jeg sige, at der er helt sikkert noget om snakken. Det kunne sagtens være en vej frem, at man udviklede de her digitale forløb for børn og unge. Det har vi i hvert fald tænkt os at gøre, og se om vi kan rykke noget. Det handler om samarbejde mellem skole og institution, og så sandelig også forældrene, og så klæde børnene ordentligt på, sådan så de kan færdes nemt og sikkert i det her, i den digitale verden. Jeg håber, det gav lidt indsigt i, hvad vi render og laver nede i klubben. Hvis du har spørgsmål, så er du velkommen til at kontakte mig eller Frank, og vi skal på bedste vis prøve at svare så godt vi kan. Tak for nu.